Hej, vi er i gang med digitalisering 1 eksamen fra januar 2022. I har lavet jeres parts, og I har lavet jeres assembly, jeres samling. Nu skal vi til at lave en arbejdstegning af det hele. Vi starter lige med at vente den hernede. Noget af det, man skal være opmærksom på, når man skal til at arbejde med arbejdstegning. Papirstørrelsen og størrelsesforhold på det, der ikke på de stregtegninger, der ikke er defineret. Og stregtegning, der mener jeg, at det ser sådan her ud. Hvis der er defineret størrelsesforhold, som der er her, hvor den har reference B, størrelsesforhold 2:1, så er det selvfølgelig det, man følger. Efter man har noteret sig størrelsen på papiret og størrelsesforholdet, så noterer man sig lige, hvor mange af de her dele, der ikke har reference. Den her, den har ikke nogen reference på sig. Og den her har ikke nogen reference på sig. Så det vil sige, at den ene er en projektering af den anden. Det er smart at finde ud af til at starte med. Og hvis man er i tvivl om, hvad en reference er, så er det det her op. Og der er ikke noget småt, noget bogstav med en parentes efter ved nogle af de her to. Så det vil sige, der er ikke nogen reference til. Og det er smart at finde ud af det her, fordi altså kan man faktisk sætte dem på samme tid lige efter hinanden. Lad os gå ind i Inventor og kigge på det. Det ser sådan her ud. Når I har lavet jeres samling, I kan trykke Ctrl+N, finde jeres via template i tegning og klik Create. Så er I klar til at lave en tegning. Husk på, hvis jeg har sat den som standard, skal I bare vælge standard. I kan gå i hovedmenuen, tryk på New, vælge den tegning, I skal bruge. Noget man også skal gøre, det er, når man er i sin samling her, for at det skal gå lidt hurtigt, holder alt ned, trykker C. Så går man ind og vælger sin tegning, og igen, eller prøv at se her, jeg kan kun vælge tegninger. Så klikker på Create, klikker OK, hvis der kommer sådan en style conflict frem. Og så trækker man hen, hvor man gerne vil have den. Jeg vil gerne have den herovre, jeg vil gerne starte fra venstre og højre, så trykker jeg Front View. Og så er den egentlig klar, som den skal være. Grunden til, at den var lidt skæv, det var fordi, det var den også i samlingen, da den tog den over. Så jeg trykker på den her, og det var det her med, at det var smart med projektering, og det var smart med at se, hvad for nogle dele var projektering og havde ikke reference. Hvis der var en ovenover, som heller ikke havde reference, så kunne jeg sætte den, så har jeg allerede fået sat 3. Jeg klikker på det lille kryds her, for at få den væk. Vi tjekker størrelsesforholdet, det passer. Og her der sikrer vi os, at shaded, det ikke er markeret. Sådan som det ser ud nu, det er shaded. Det skal være stregtegninger, og det gør vi ved, at det kun er den i midten, som er markeret. Så trykker vi OK, så har vi de to første sat ind allerede. Vi skal lave det her, når det er to bogstaver, som er der i reference, så er det et section view. Vi kan også tjekke det herover, et referencebogstav i toppen og i bunden, og en pil ved, så er det et section view med den streg efter. Selvfølgelig, at det skal være samme referencenummer på begge sider. Vi går her, og vi kan se de to pile med en streg nedover, og klikker, så ved vi, det er section view. Så finder vi den model, vi gerne vil. Den bliver markeret af røde prikker. Trykker. Så går vi ned og finder den her grønne prik, og så trækker vi lidt op, så vi kan få en gul prik med nogle prikker nedenunder. Venstre klikker. De her grønne og gule prikker. Den grønne prik betyder, at vi rammer lige på linjen, og det er midt på. Den gule prik betyder, at vi er lidt uden for figuren, men det er stadig midt på. Og så kan I se ved siden af musen nu her, når der kommer to linjer, som er ret vinklet på hinanden, der danner et omvendt T. Så venstre klikker vi, for så ved vi, at så er det fuldstændig lige streg, vi får ned igennem, og så er vi stadig på midtpunktet. Det er en god idé at trække det uden for figuren, for så er du sikker på at få skåret alt det, du gerne vil have med. Når man har gjort det her, så højreklikker man, trykker Continue, og så trækker man herud. Venstre klikker, og så har man lavet sit section view. Men noget I kan se, det er, at det er lidt anderledes her. Og det er fordi, at shaftet, ball bearing og retaining ring, de ikke er blevet skåret igennem. Så det skal vi selvfølgelig sørge for, heller ikke sker her. Så vi går herover i venstre side, hvor vi har vores assembly. Vi har vores section view af assembly. Klikker på plusset, klikker på det næste plus. Finder shaftet højre, klikker S for section participation, og så kommer den frem der.
og så klikker vi på None. Højre klikker vi vores SKF hernede, som er vores ball bearing. Section Participation, None. Og så skal vi have din 472, som er vores retaining ring. Højre klikker, Section Participation, None. Så zoomer vi lige ind for en god ordens skyld, og vi kan se, at det ser ud som på vores tegning. Og så klikker vi minus. Noget af det jeg glemte til at starte med, lige at vise, selvom jeg sagde, at det var meget vigtigt at tjekke det til at starte med. Det var hernede, størrelsen A3, størrelsesforholdet 1-2. Hvis der nu ikke har stået A3 hernede, men at det havde været anden størrelse papir, så går vi herop ved vores sheet, her ved venstre side, højre klikker, går ned i edit sheet, og så kan vi vælge størrelse på vores papir. Vi kunne også vælge landscape, hvis nu det stod som portrait, fordi vi bruger landscape i VIA som standard, så sætter man det også til landscape. Tryk OK, og så vil man have rettet papirstørrelsen. Vi har lavet vores section view. Nu vil jeg lave det her op som, det her op, som er vores detail view B21. Og nu vil vi lægge mærke til her, der er en ring rundt om, det er en lige glat kant, der er en streg hernede til, og så er der breakout inde i. Breakoutet tager vi lige om lidt, men det andet her, det er noget man sætter, når man sætter sit detail view. Vi ved, at det er detail view, fordi det refererer ned til noget, som er mindre, og så bliver det projekteret op i en større størrelse, det bliver forstørret op. Og så har det de her ringe rundt om, og så ved vi, at det er detail view. Vi klikker på detail view, trykker på den figur, vi gerne vil gøre det ved. Vi gerne vil have detail view af. Zoomer ind, trykker og trækker vores detail view ud. Og så kan man lige trække det her. For eksempel se B'et, det følger med. Så i stedet for at sætte det her inde i figuren til at starte med, så vil vi lige godt tage det uden for figuren. Og så trækker vi noget hertil. Sikrer os vores størrelsesforhold, det er som det skal være. 2:1. Så hernede i venstre side, så tager vi lige, at det er edges skal være smooth. Og så markerer vi de her to, hvis ikke de er markeret. Fordi den øverste her, den giver os den ring rundt om det store billede. Og den her, den giver os den der linje imellem. Så sætter vi det her op og sørger for, at der lige er plads ovenover til reference og størrelsesforhold. Venstre klikker, og så sidder den der. Og nu vil jeg egentlig gerne have toppen af møtrikken med. Så jeg tager lige fat i den her, og så trækker jeg en lille bitte smule hen her. Sådan der. Og så har vi også toppen af møtrikken med. Og så kan jeg også godt lige trække hernede fra, så gør den en lille smule større, hvis det er. Sådan her. Men så kan I så se, så kan det godt gøre noget ved det her reference, så vi kan trække en lille smule ned, og trække billedet en lille smule op, for det ikke bliver for klemt. Sådan. Så bliver vi herover i Create, inden vi går over til det her Breakout og Modify. Så har vi en C her, og når det er et enkelt referencebogstav med en enkelt pil, så er det hedder et Auxiliary View. Vi trykker her, det er den her vi gerne vil se på, og så trækker vi simpelthen ned derfra. Og inden vi trykker, så sørger vi lige for, at den ikke er shaded, men den er bare, det kun er det midterste her, der er markeret. Trækker den ned, og placerer den ved at trykke på venstre. Så trækker vi lige det her C, det trækker vi lige ned her. Og nu er det kun den her del, som vi gerne vil se. I kan se hernede. Det gør vi ved at bruge crop. Og nu har vi jo created vores auxiliary, så der er ikke mere, der skal laves herover i Create lige nu. Det vil sige, at der er en ting mere, men den skal ligge her. Så det vil være dumt ikke at gå over og crop den nu her. Brug crop. Venstre klikker. Og så er den klar til at blive flyttet. Nu kan jeg kun flytte den op og ned, fordi jeg skal lige dobbeltklikke på den. Gå ind i Display Options og fjerne det her Align to Base. Vi trækker sædet indover, det skal nok følge med nu. Trækker i de stiplede, i prikkerne, de røde prikker. Trækker det her henunder. Og så har vi det egentlig, som vi gerne vil have. Det næste vi gerne vil gøre, bare for synets skyld, det er at trække sædet og pilen ned her. Så vi tager fat i den store del af pilen.
ned der. Så skal vi sætte den aller sidste ting heroppe fra med create. Og det er den her del hernede, som er shaded, og det kan vi se, fordi der er farve udfyldt i. Vi trykker på base, trækker ned. Vi kan så også se, at den var noget mindre, så ikke den skal være 1-2, så den næste, som er noget mindre, det er 1-4. Og så vil jeg foreslå at trykke på den lille pil her. Tryk på Custom View Orientation. Så kan man lige finde. Det kan være lidt nemmere lige at få den til at sidde, som man gerne vil have. Det vigtige her, det er, at man kan se den her gravering ovenpå, og få nogenlunde idé om, hvordan figuren ser ud. Så trykker man OK. Og så er den her. Og der kan I se, at det her shaded, det var markeret allerede. Så vil vi lave et breakout på den her. Og husk, det her er en forstørrelse. Den er en forstørrelse, den er. Så når vi laver et breakout her, så kommer det automatisk også op her. Vi går ind i breakout. Og så trykker vi på, at det er den her figur, vi gerne vil have. Man kan se de røde prikker. Zoomer ind. Og i det her tilfælde vil jeg bare lave en rektangel. Man skal bare lave en figur, som passer ind over det, som man gerne vil have et breakout af. Altså, så nu vil vi gerne se, hvad der er inde bagved her. Fordi vi vil gerne se møtrikken inde bagved. Så vi markerer det, vi vil gerne vil se noget inde bagved. Og så trykker vi nu her. I kan se den er rød her. Det betyder ikke at valgt nogle linjer. Og så vi begynder at vælge linjer, så skifter de farve. Nu har vi valgt de linjer, vi gerne vil bruge. Vi klikker Section All Parts, tager vi de af, klikker OK. Og så kan vi se møtrikken inde bagved. Det er som det skal være. Og hvis vi zoomer ud, så kan vi se det, der sker heroppe på vores forstørrede billede. Hvis vi så lige går tilbage, så er der ikke flere create, der skal laves, eller mere modify. Så kan vi faktisk gå væk fra place views og til annotate. Nu skal vi have nogle dimensioner. Vi starter med at tage dimensioner heroverfra. Det er yderdimensionerne her, og så er det længden. Det er det eneste, vi skal have. Så vi klikker D for at dimensionere. Hvis man har svært ved at ramme yderkanten her, så er det bedre lige at zoome ind hurtigt, og så zoome ud igen, så man ikke kommer til at klikke forkert. Det tager lidt længere tid lige at skulle afklikke og klikke igen, end at lige hurtigt zoome ind. Trykker venstre klik og enter, og det samme gør man med yderkanten her. Venstre klik og enter. Og så var det længden, den totale længde, vi vil have på det her. Og der fik jeg klikket lidt ved siden af, så laver den bare sådan en der. Ctrl Z. D for at dimensionere. Tryk på yderkanten. Tryk på yderkanten. Og så der finder den stiftet. Vi trykker venstre. Venstre klik. Klikker enter. Og så har vi dimensioneret alt, vi skulle dimensionere. Så nu skal vi sætte nogle centerlinjer. Så starter vi at kigge på den her over. Det skal være i alle møtrikkerne. Og så over hele midten. Vi sætter den her op, fordi at det er centermærker, ikke centerlinjer, men centerpunkter, vi sætter. Så vi trykker på den, og så trykker vi simpelthen bare på alle de her møtrikker. Sådan der. Og så kan vi trykke på centerlinje her, og så kan man jo tage en centerlinje ned her, hvis man vil det. Der er en streg allerede. Men for god ordens skyld, så sætter vi lige en centerlinje her. Og der følger vi der, så det her med de grønne punkter. Så der prøver vi at ramme de grønne prikker. Trykker der og trykker her. Det vil være råd, for jeg glemte at højre klikke og klikke create. Så nu laver vi lige en igen. Bare lige for at vise jer, hvordan det sidder rigtigt. Trykker her, og den er grøn. Men så kunne I jo så også se, hvordan det ser ud, når det går lidt galt. Så man ikke panikker over det til eksamen. Og så trykker vi på den grønne her. Højre klikker create. Og så er den egentlig klar. I kan se, at den er markeret igen. Så den er klar til at lave en ny en her. Og så zoomer vi lige ind her for at ramme der. Og højre klikker og create. Det der er godt ved den er markeret nu, det er at vi skal lave en masse andre centerlinjer. Og så i stedet for hele tiden skulle op og klikke der, eller klikke nogle af de andre, så har vi bare valgt det, når vi ved, at vi skal bare ramme de grønne punkter her. Så det går egentlig forholdsvis hurtigt, hvis vi bare bruger den ene. Og så
Og hvis det er så forkert, så tager vi den igen, zoomer lidt mere ind, rammer på toppen, højre klikker og create. Og der skal man være opmærksom på, at centerlinjerne, de fylder ikke med. Men så sætter vi den hurtigt her, og der. Og der er det vigtigt, at det er på den her yderkant, at man finder den grønne, fordi at ellers så kunne det være der, for eksempel. Og så bliver det ikke helt lige. Vi får den sat der. Og får den sat på den anden yderkant her. Der var den højre klikker, create. Og til allersidst, så sætter vi den der. Og der, højre klikker og create. Sådan, så fik vi også sat nogle centerlinjer ind. Nu skal vi have de her balloons ind. Man kan trykke herop på balloon, man kan også trykke B. Trykker B på balloon, og så kan I se, det som jeg markerer nu, det er møtrikken, jeg vil have. Møtrikken, hele møtrikken bliver rød, og det betyder, at det er den del, jeg er ved at sætte en balloon på. Venstre klikker OK her. Gå ud og venstre klikker, hvor jeg gerne vil have den. Og så vil det egentlig potentielt set bare være et punkt, så jeg vil kunne sætte et helt mønster af det. Men det skal være en arbejdstegning, så det skal være simpelt og nemt at se på. Så vi trykker bare en gang, og så højre klikker vi og continue. Så prøver jeg at vise jer, hvordan man bruger autoballoon. Og derfor er det en god idé, at vi starter den her op. For hvis jeg så kommer til at markere en møtrik her, en bold hernede, nu, så vil den ikke markere, fordi at det er allerede markeret. Jeg trykker på figuren, jeg vil bruge, markerer alt det, som jeg gerne vil have med. Nu er der en ting, som man lige skal være opmærksom på, og det er, at her, der har vi ikke ball bearing markeret. Vi har ikke nogen balloon på ball bearing, det er derfor, der er 4 her. En deroppe, det giver 5 i alt, så vi mangler den sidste. Så vi zoomer ind her, hvor vi lige er helt sikre. Holder control nede, mens vi klikker på det der, som er ball bearing. Og nu er der stadig nogle blå streger her rundt i kanten, men kig på den her streg her, hvor der ikke er andet. Det er for ball bearing. Den her blå streg, den er for retaining ring. Den her den er for flange for bearing. I kan også se i hjørnerne, at her hvor den er rundet, som er det ball bearing den er. Jamen, der har vi været nu, der hedder om, at der er den sort. Så kan man så klikker man, om det skal være vertikal, horisontal eller rundt om. Så klikker jeg select placement. Så kan man faktisk se, hvordan det ser ud og have dem til at være der. Og så kan man jo tage en og sige, så kan man for eksempel den her, så siger man, det ser meget godt ud. Men når man så sætter den, så krydser det lidt ind over hinanden. Så det er jo måske ikke den mest hensigtsmæssige måde. Så kan man godt tage en anden en, og igen sige select placement, og så selecter man placement. Og det kan også være, at det heller ikke dur, og man så vælger den sidste. Jeg har brugt for meget tid på det. Få dem bare sat og komme videre. Hvis man synes, at det bliver noget værre råd første gang, så lad være med at bruge autoballoon. Brug almindelig enkeltvis balloon. Tryk OK. Og hvis man gerne vil have det til at se ud ligesom på tegningen, så kan man lige lynhurtigt lave, at de dele, som man selv har lavet, det var mounting plate, flange for bearing og shaftet, de er hernede, og den heroppe, det er retaining ring. Så hvis man tager den til retaining ring, så trækker vi den herop, og så kan vi også tage retaining ring, og husk nu, at det er nummer 6, fordi hvis den rammer en anden streg, som ikke er retaining ring, så skifter den nummer. Så trækker vi den herop, og grunden til, at jeg sætter den ud på en streg, det er fordi, så bliver det til en pil, og det er fordi vores prik, den er simpelthen så stor, så det bliver noget rød. Hvis vi får lige gå ind og finder, måske kan jeg finde det. Igen, et rigtig godt eksempel på, hvorfor at det kan være svært at bruge den her. Det er simpelthen fordi, nogle gange så gør den det her, hvor den ikke kan vise, så kan man ikke finde den kant, som vi vil have den ind på igen. Så vi sletter den, klikker på B for balloon, og så vælger vi simpelthen bare den her retaining ring. Op her, sætter den der, højre klikker OK. Continue. Og så har vi klikker escape, så vi ikke sætter flere balloons. Vi kan tage toeren herned, fordi så passer det nogenlunde. Sæt den der ind midt i. Træk træerne herned.
sæt den ind midt i, og træk etteren herned, og sæt den ind midt i, hvis man vil have det ligesom på tegningen. Og igen, i nogle af de her fejl, dem tager jeg simpelthen med, fordi så er der lidt forklaring undervejs, og så kan jeg også se, at der er fordele og ulemper ved at bruge alle de her automatiserede funktioner. Det sidste vi skal have på, det er vores BOM, eller Bill of Material, eller som bliver kaldt i Inventor, Parts List. Vi klikker på Parts listen. Vi kan se den her rød, så det vil sige, at vi skal lige vælge, hvilken del vi vil bruge. Og det er den her del, vi vil tage det fra, eller model. Og så trykker vi OK, og så ligger den faktisk her, og så går vi ind og kan sætte den her. Den sætter sig selv fast, når den kommer tæt nok på. Så kan vi lige gøre det, at vi tager hele den her og trækker en lille smule op, for at det her 180 det ikke kommer for tæt på det her. Og så er det hele fri, og der er god plads imellem. Det hele ser rigtigt ud. Så går vi ind i vores tegning, får den lige vendt, markerer det her og kopierer det, går tilbage til vores tegning, gemmer det, Ctrl V, indsæt og gem. Og så er I faktisk færdige med jeres tegning og kan gå videre til det næste.